Vi lever i en verden, der forandres hurtigt, hvor produktionen er svaret på fremtidens vækst. Jo bedre, leaner og smartere du gør din produktionsvirksomhed, desto større er chancen for, at du får succes. Derfor retter virksomhedsledere, produktionsledere og COO i dag blikket mod strategiske områder, hvor de kan blive bedre, hurtigere og mere lean. Ved at fokusere på begreberne som mass customization, batch size 1, real-time automation, hvor der er kontrol eller fuldstændig gennemsigtighed igennem hele processen. Den nye strategiske tankegang sætter helt nye standarder for produktionen og fører til helt nye typer produktionsvirksomheder. Vi kalder dem Smart Factories. Smart Factories er fremtidens svar på at skabe mere vækst. De udgør miljøet omkring produktionen, hvor tid er penge og lean er valutaen. De fleksible produktionslinjer kan tilpasse sig til selv det mest komplekse produkt. Vores smarte logistikløsninger gør produktionen omstillingsparat på en brøkdel af tiden og med minimale omkostninger. Det er her, hvor Bossards Smart Factory Logistics gør forskellen. Siden vi startede som pionerer med vores Smart Bins og Smart Labels, har Smart Factory Logistics-metoden hjulpet virksomheder i næsten alle industrier verden over med at udvikle sig fra ikke kun at være lean, men også til at være omstillingsparate og tænke strategiske, intelligente løsninger ind i produktionen. Vi holder strategiske workshops, hvor vi fortæller om vores tretrinsmodel, hvor Bossards specialister vil introducere dig i de nyeste koncepter inden for Strategic Inventory Management, Big Data, Cyber Physical Systems og Industry 4.0. Du vil få en unik mulighed for at få indsigt i best practice cases fra en bred vifte af vores kunder. Du vil se, at mange af virksomhederne har opnået besparelser på op til 20-40%. På indtægtssiden vil du få nye idéer til at positionere din produktionsvirksomhed til at kunne skabe mere vækst. Med vores Smart Factory Logistics ønsker vi, at din virksomhed bliver førende inden for sit felt. Og vi sørger for, at du sætter alle sejl til, så du kan udvide din markedsandel og positionere din virksomhed, dit brand og dine produkter foran dine konkurrenter. Så hvis du gerne vil vide mere, er du velkommen til at ringe til os og tilslutte dig kredsen af produktionsvirksomheder, der er going smart. Velkommen til den nye verden med Smart Factory Logistics.